Hej og velkommen til Danish Project. Vi er i dag på en hjemsøgt skole. Om morgenen er den sådan en pæn luksus, men altså det ved jeg ikke, men det har du fortalt mig. Og så om aftenen, det har vi lige været derinde. Der var noget, der ruskede, og jeg tog min glemt til cykel derinde, så den her video, den hedder helt klart cykeljagt eller sådan noget på. Det er hjemsøgt skole. Se de der lokaler deroppe, der sidder bænke. Hvorfor er det fucking tændt, Louis? Jeg så det snart. Ja, og der er helt sikkert noget inde på den skole. Lokal 108. Det står altid tændt. 108 hedder vores lokale. Ikke vores lokale, men deres lys, det tænder sig selv og slukker. Nå ja, vi så også til det spøgelse, den tisse på jorden. Ja, det var slet ikke mig. Det var det altså ikke. Herinde, der er rigtig klamt. Oh my god, jeg ser ikke ud. Men som sagt, så skal vi have en cykel, ikke? Herovre, der er noget, der tissede. Det ligner en gammel kasse. Det er de gamle lokaler, derinde. Det er nemlig skoleinspektør. Oh my god. Det er inde i vores kantine. Der står 1808 på døren. Jeg ved ikke, om I kan se det, men prøv at se det. Nej, I kan ikke se det, men derovre. Kan I se det? Der er noget lys. Nej, man kan se det. Men der er sådan et pulterkammer, og der er fucking lys derinde. Det er det klammeste pæk nogensinde. Og jeg havde mit liv. Altså, det er sådan en dør, der er til at sparke op. Den er helt smadret, den dør, og så er der lys bagved, og der er aldrig nogen derinde. Jeg vidste ikke engang, der var en lampe derinde. Her, der ligger blodet. Nej. Ja, vi kom ind. Det lyder som om, der trådte. Cykel, okay? Ja. Nej, Nicolai, ikke løb, ikke løb. Nej, ikke lige det. Der var noget, der trådte derovre. Oh shit, der var noget, der fløj. Ja, ingen var med mig. Jeg er lige bange for, at der er en eller anden person her. Bare en, så drev ham selv. Nå ja, og vi så også, da vi var derhenne, vi skulle stille Louis cykel. Vi så, hvad fuck er det for en val? Vi så den her skole, det var fucking tændt. I skal se det. Jeg tror. Her, kigge ind i vinduet. Jeg tror det her, altså vi holder lige en pause med vloggen imellem, fordi nej, Louis, vi kan ikke. Det er ferie. Vi har jo noget tid til at gøre. Derinde. Det er min skolebygning her. Kan I se de der 3 vinduer? De står ikke tændt normalt. De står virkelig ikke tændt. Det er så klart. Og jeg ved godt, det her det er min cykel. Eller det er ikke min cykel, men du ved, det er min gamle cykel. Den er så fucking bedre. Se, hvor stor den er i forhold til mig. Og jeg har det rigtig meget som om, vi skulle til at smutte. Jeg har det rigtig meget som om, vi skulle til at smutte nu. Så nu, kan I se det tårn dernede? Det ved jeg ikke, om I kan. Men der er et tårn. Oh my god. Kranborg, eller hvad det fucking hedder. Han bruger sin bil nu. Jeg har det som om den hvide dame står deroppe. Er det bare mig, eller er der en hvid skikkelse? Nu har det fucking deroppe! Jeg sværger. Deroppe! Der er noget, vi har cykel. Er min cykel?